welcome to this video. We're gonna talk about Paradise Hotel. Eller egentlig mere om deltagerne. Ja. Velkommen til den her video. Det spændende ved den her video, der er jo, at nu er det det nye Paradise Hotel. Det forstår man jo ikke. Skal vi lige starte med at snakke om, hvad vi tænker om, at det er det gamle, der er det nye nu? Ja, det er forvirrende. Det er forvirrende, men det er godt. Ja, selvfølgelig. Der var nogle ting, som var godt ved det nye Paradise, som så nu er det gamle Paradise. Hvordan snakker vi om det her? Ej, det er virkelig forvirrende. Okay, vi siger vores Paradise. Okay, vores Paradise. Og Paradise Hotel. Det er godt, det er Paradise Hotel igen. Lad os sige det sådan. Vi savnede godt nok noget at se den drama, der rent faktisk var i vores sæson. Ja. Det blev meget kedeligt at se på. Det er meget vigtigt at pointere for os, at vores sæson var altså også fyldt med drama og intriger, specielt love affairs. Mm-hmm. Ja, gør. Der var ting, der skete derinde, og det ligner, at vi kun har fokuseret på at snakke om kroppe og klima og sådan noget. Det var altså 5% ikke engang, der foregik derinde, men det er altså det, der er klippet med. Jeg tror også, at når vi bliver bedt om at snakke om sådan noget som at være støttende kammerater og være snakke sig om selv og kærlighed til hinanden, så er det lige meget, om man hedder Silas, Sejer, Louise, Anne P., Mathias Hjort, så er det jo selvfølgelig det, der bliver... Altså, lige meget hvem der snakker om det, så bliver det... Så bliver det ting, ja, der bliver snakket om. Man kan ikke komme udenom det. Der er kommet 4 gamle Paradise Hotel deltagere ind på det nye Paradise Hotel. Og dem synes jeg lige, vi skal starte med at snakke om. Indtil videre, så snakker vi altså om Sara, Patrick, Sille og Anne. De er tilbage. Og jeg synes, det er... Jeg tror, det bliver spændende. Det er i hvert fald nogle personligheder, de har fået med der. Det har ikke været nogen, der har været kedelige at følge med i. Nej, og de kommer også til at trække. Altså selvfølgelig gør det det. Ja. Altså jeg tror specielt Anne og Sille. Helt sikkert, ja. Det er altså godt tv, det må man give dem. Sille, hun var altså vild i sin sæson, og jeg glæder mig meget til at se, hvordan... Du har ikke set Annes sæson? Jeg har ikke set den sæson, nej. Jeg har kun set Silles sæson, fordi jeg var gode venner med Andreas dengang. Ja, så, men Anne, hun er Paradise. Det bliver crazy, og jeg tror ikke på, at de tør at hente derinde. Jeg tror simpelthen ikke på det. Tror du, hun bliver smidt ud hurtigt? Jamen, det er også fordi, at nu har der også været mange artikler om, at Nikolaj nok også kommer ind. Og altså, nej, om de har et kærestepar derinde. Det kommer ikke til at ske. Og jeg tror, Anne er den, folk er mest bange for. Hun virker skarp. Nu har jeg kun set hende på sociale medier og sådan noget. Men hun virker skarp, og hun virker fandme sej. Jeg er sikker på, at hun kommer til at gøre det pissegodt derinde. Ja. Og bliver pissespændende at se på. Ja. Jeg har lige lyst til at sige en fun fact til dem, der ikke ved det. Vi blev jo spurgt, faktisk både sig og jeg blev spurgt til, om vi ville være med i vores sæson. Og vi blev altså spurgt til Paradise Hotel. Vi troede, vi skulle ind til Paradise Hotel. Så skal jeg også lige sige, at det kom bag på os, hvad vi var med i. Det er ikke fordi, vi har troet, vi skulle ind til noget... Go lucky, go happy, som du vil sige det. Så nu er det spændende at se, hvad vi kunne have været med i. Ja, vi glæder os så meget. Nå, lad os starte med den første deltager, og det er Lukas, kan jeg se. Hej alle sammen, Lukas her. Jeg er 23 år gammel, og jeg bor i Valby. Fede tatoveringer, hva'? Lidt ligesom Hugo, der var med i X. Han har også det der alt muligt rundt omkring nakken med pigtråd og sådan noget. Jeg kommer op i, hvordan jeg ser ud. Det betyder meget for mig. Jeg ved også, at jeg naturligt ser godt ud, så jeg gejler mig ikke for meget. Jeg har charme. Det skal jeg nok klare mig. Jeg skal cool nok sagt det der. Jeg er selvstændig chauffør, og det har jeg været i næsten et halvandet år nu. Jeg kører rundt i min bil alene, og det kan godt blive en smule kedeligt. Så nogle gange så sætter jeg mig ned, og så laver jeg lidt TikTok. Og nogle gange så går det viralt, og så kommer der masser af opmærksomhed på damerne. Det føles ret godt. Meget Paradise Hotel. Hold nu kæft. 100%. Jeg føler, at han mistede den charme, han lige havde fået der. Er det rigtigt? Lidt for selvglad, lidt for selvfed. Jeg er sammen med, hvad vi laver. Simpelthen alt. Jeg har slet ikke kommet ud på Paradise for at få en kæreste overhovedet. Jeg kunne komme for det sjovt. Det er jo lidt interessant, fordi jeg har da set, at han har lagt nogle ting op med en, der... Nå, en af tøserne, der var med der. Han virker godt nok sådan lidt en Karl Smart type, hva'? Ja, men altså det bliver nok underholdende. Jeg tror, der bliver rift. Om ham? Ja, det tror jeg. Men igen, hvis man har charme, selvtid og lækkert hår, så plejer man han har selvtillid, ham der. Ja, det må man give ham. Jeg tror, det bliver godt tv. Han har nok ikke været med i vores sæson, kunne jeg forestille mig. Der havde han ikke passet så godt ind. Nej, men i princippet passede du heller ikke ind i vores. Nej, det gør det ikke. Du var jo også sådan en skøjte, ja. Hvad hedder det? Skørte? Skørte, ja. Skøjte! Du elsker bare skøjter. Det var noget helt forkert. Det var ret Paradise Hotel sagt. Vi har noget tema. Skal vi se den næste? Ja. Vivi. Den næste er
Vivi? Ja, Vivi. Sejt navn. Jeg hedder Vivi, jeg er 22 år gammel, og så bor jeg i København. Hun minder jo lidt om Nora. Gud, ja. Eller Stine, som hun hed dengang, hun var med i Paradise. Typisk, når folk møder mig, kan de måske tænke, at jeg er lidt af en killing, men når de lærer mig at kende, så synes de, jeg er rigtig sød. Jeg får typisk kommentar på, at mine læber for eksempel er for store, eller jeg ser lidt for fake ud. Min mor synes, jeg er nok. Men jeg er godt, hvordan jeg ser ud, og det er virkelig kun det, jeg går op i. Ja, ej, det synes jeg fandme er sejt. Også fedt, at du lige kan tage lidt pis på det hele, og være sådan lidt own det. Jeg tror, mange drenge vil svært ved at komme hen og snakke med mig, fordi at jeg er meget kold overfor mænd. Alt, hvad man kan give mig, kan jeg give mig selv. Jeg vil prøve at stå på drengen. Det bliver svært. Hun kan give sig selv tissemænd. Ja. Mine stærke holdninger, fordi det kan godt give problemer hen ad vejen. Okay, hold da op, hva'? Jamen altså, jeg synes, vi er over i noget Paradise Hotel med de nye, ikke også? Det altså, er godt nok noget andet end... Ja, jeg synes, det er godt. Jeg glæder mig virkelig til det. Damn. Og meget selvstændig. Var det sådan lidt mandefjendsk, eller hvordan var det? Nej, det tror jeg. Jeg tror bare, hun er selvstændig. Jeg tror ikke, man behøver sikkert have mænd, bare fordi man ikke behøver dem. Hvad er det, hvad? Hvad har du for dig? Ja, selvfølgelig har du det. Ja, dit liv. Ja, det er du. Det næste her. Rosa! Det er en sej kjole, der synes jeg egentlig. Sådan der. It's so cute. Og lidt overexposed der. I'm living for it. Hej, mit navn er Rosa. Jeg er 23 år gammel og bor i Glostrup. Det er super godt. Jeg så rigtig meget på manifestering, og det gør jeg på den måde, at jeg for eksempel siger højt hele tiden, jeg vinder Paradise. Man kan skrive det ned, man kan sige det højt til sig selv, indtil man tror på det. Selvfølgelig kan jeg godt vinde Paradise. Jamen, hold da op. Og ved du, hvad hun kommer derind for? Jeg har lyst til, når jeg har lyst til det. Jeg kan selv og vil selv. Det er så flot. Ja, hun er sindssygt form, hun har der. Ja. Og hvis der er en anden, der synes det, så må de gerne være prinsessen. Jeg har simpelthen trailet min hjerne til det. Nu er jeg helt heroppe. Ej, det er sgu meget cool, det der. Jeg kan jo lige så godt sige det som det er. Jeg elsker Rosa. Du er ret vild med hende. Jeg er vild med Rosa, og det er faktisk... Det er jo ikke første gang, jeg siger noget til Rosa. Altså, jeg har aldrig mødt hende i virkeligheden. Men i en vinbrænder, da vi hyggede os en aften, kan du huske det? Ja, det kan jeg godt. Der så jeg Rosa på Instagram. Og der var bare hjerter. Der var hjerter i øjnene. Ja, det er lang tid siden. Og jeg har altså ikke anet noget om, hun skal være med eller noget. Altså, jeg tror også, det var før, de filmede det. Er det ikke et år siden eller sådan noget? Det var lige da vi var blevet kærester. Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, det var lige, at de var kommet hjem og næsten havde været. Jeg så jo Rosa på Instagram, og jeg var bare sådan... Jeg var sådan, det sejr nødt til at skrive til hende. Jeg tror, jeg skrev hun så godt ud, eller wow, eller sådan noget. Det var klokken har været 2 om natten. Altså, jeg var helt simpelthen på vores dateaften. Ja, jeg synes, det var meget sjovt. Ja, jeg synes det er fedt. Så ja, og så har der lige været et par kommentarer her og der. Så og jeg glæder mig til at møde hende på onsdag. Vi skal jo til forpremieren på onsdag på Paradise. Ja, det bliver fedt, ja. Jeg glæder mig til at møde hende. Jeg glæder mig til at møde alle sammen. Men jeg har altså et softspot for Rosa. Men det er vist noget med, og det her det er ikke nogen spoiler eller noget, fordi at nu følger jeg jo Rosa. Og hende og Lukas ligger altså ting ud sammen, så jeg tror, der er noget... Ja, jeg ved ikke, om de er kærester, men der er noget. Så det er jeg lidt ked af. Du har mig, baby. Jeg elsker dig. Du har mig. Du vil alt. Næste deltager. Okay, og kig ind i kameraet, Emilio. Emilio. Hvad så alle sammen? Sygt navn. 19 år gammel, kommer fra København. Okay, youngeren. Inden vi ser videre her. Skulle man ikke være 21 for at være med i vores Paradise? For han er jo kun 19. Okay, så det er ikke helt dit, fordi jeg har jo hørt, at det nye Paradise Hotel, det der kommer nu, det skulle være de nye regler for Paradise, men falde mere tilbage i det gamle koncept, men de må alligevel med drama og intriger. Ja, og det her med, at man skal være 21, man må godt have en kæreste, man må godt stå pige, dreng, så jeg håber, man får reglerne opridset igen også. Lad os se lidt mere til Emilio her. Look good, feel good, play good. Hvis du ser godt ud, så føler du dig godt tilpas. Jeg får en frisk fade hver anden uge. Det ændrer bare din selvtillid. En frisk fade, det er en fyrs makeup. Og så looket. Det kan man jo kun give ham ret i. Der er meget selvtillid i den sæson. Ja, må se det der lidt meget måske. Men ja. Jeg kommer fra en spansk kultur, så jeg er halv spansk, halv dansk. Jeg kan godt score
ved at kunne lidt dansk. Det kan vel et eller andet. Me llamo Emilio y bueno, tengo el latino en mi sangre y en mi cuerpo y el ritmo. Jeg kan vinde Paradise ved at sikre mig, at dem jeg er sammen med og partnerne, de kan stole på mig hele vejen. Jeg vil gerne ændre, at du behøver ikke at lyve og bedrage dig hele vejen frem, bare for at vinde den her million. Altså, det bliver spændende. Det bliver Paradise Hotel. Ja. Fuck, der er meget selvstændighed. I vores sæson, der er det jo bare sådan, hvem har haft det mest dårligt. Jeg vandt! Jeg synes, det er mega fedt, at han ikke bare vil lyve. Altså, det kommer han nok til, men jeg synes, det er fedt, at han har et udgangspunkt i, at han vil prøve at se, eller han... Hold da op. Han kommer nok ikke til at kunne holde det, men jeg synes fandme, det er en rar ændring i mentalitet, når man går ind i sådan et program der. Det er lidt ligesom vores Paradise. Meget. I forhold til, at det nu er Paradise Hotel igen. Så det synes jeg er fedt. Og jeg håber, han når langt ned. Hold da op. Jeg håber, han når langt på det. I krydser fingre for Emilio. Er det ikke det, vi siger? Jeg kan faktisk godt lide ham. Ja. Der er en god energi over ham. Han virker meget cool. Ja. Okay. Nå, har du en favorit af de nye, hvis vi ikke tager de gamle med? Jeg tror godt, jeg kan lide Emilio. Jeg synes faktisk, han var mega cool. Ja. Jeg kan godt lide Rosa. Du synes bare, hun er flot. Og nuttet. Og lækker. Hvad er der? Du er vild med Emilio. Så må jeg også være vild med Rosa. It's not like that. It's not like that, girl. Girl. Du er vild med Emilio. Han er bare så flot. Er nogle af dem, der er med, du tænker, der kommer til at nå langt? Jeg tror, Emilio han er for ung. Jeg hæpper på ham, men jeg tror, han er for ung. 19 år gammel, der er man sgu godtroende, og man er for meget fremme i skoene. Ja, men jeg tænker umiddelbart Vivi, fordi jeg tror, men det er nok, altså, der er et eller andet power over hende. Og så tænker jeg også, og det er jo fordi, nu har jeg fulgt med Rosa det sidste år eller sådan noget. Og hende og Lukas har lagt ting op, og jeg tænker, det ved jeg også med os, at for at man skal lære hinanden rigtigt at kende og sådan noget, selvfølgelig kan man så skal man skal have noget tid sammen derinde. Ja, der er også nogen, man har også ikke nogen, der er kommet hjem og mødt hinanden, der slet ikke har mødt hinanden i Paradise. Sådan kan det jo selvfølgelig også være, men jeg tænker, at det er kan være en god grund for, at de må være derinde længe sammen. Det tror du har ret i, faktisk. Jo. Og de siger også, Paradise og Viaplay TV3, de reklamerer med kærlighed, intriger og sådan noget. Og der er noget love der jo, tydeligvis. Vi glæder os i hvert fald rigtig meget til at se første afsnit på onsdag, hvor vi skal til forpremieren og også møde de nye deltagere. Jeg tror også, man lærer også så meget, når man møder folk i virkeligheden, ikke? Jo. Det bliver godt. Ja, det glæder vi os til. Og der er jo selvfølgelig flere deltagere i Paradise, der også snart bliver frigivet, går vi ud fra. Der har været lidt ændringer, men like den her video, hvis I også skal reagere på de resterende deltagere. Skriv ned i kommentaren, hvem er de nye og gamle deltagere, altså alle de 8, vi har kigget på nu. Skriv, hvem der er jeres favorit umiddelbart. Og hvem I tror eller håber på, der vinder. Ja. Vi har allerede givet vores bud, nu er det jeres tur til at give jeres. Hvem vinder? Du håber meget på Rosa, jeg håber på Emilio. Det er rigtigt. Vil du ikke sige farvel? Jeg synes, du er så god til det. Du kan eventuelt synge en lille sang om det. Jeg var der i gang, men vi skulle lige have luften. Nå, okay. Farvel. Har du set Bjørn i det blå hus? Nej. Farvel. Det var hyggeligt at møde dig her i det store blå hus. Vil vi vente på dig, så kommer jeg.